Hovedgrupperne har vi lodret, som hedder 1, 2, 3, 4, 5 og så op til 8. Og grupperne, dem har vi 1, 2, og så har vi det ned her 3, 4 og så op til 18 her. Og så har vi perioderne, der er vandret, som går hen ad her. Og det de har til fælles i perioderne, det er, at de har samme antal skaller. Så i den første år, der har de 1, og så har de 2, 3 og videre ned. Og i hovedgrupperne, der havde de samme antal elektroner i yderste skal. Så nedad her, der har de alle sammen 1 i yderste skal, og i 3'eren herovre, hovedgruppe 3, der har de alle sammen 3 i yderste skal. Metaltrappen, den går her, og går også herover, herunder, og under trappen, til venstre på trappen, kan man også sige, der er metallerne, og på den anden side, højre side herovre, der er ikke metallerne. Metallerne er varmeledende og elektrisk ledende, og de vil gerne, de her ord vil i hvert fald gerne afgive elektroner. Super, så går vi lige ind og kigger på sådan en, vi tager for eksempel oxygen, og så kan vi se, O'et, det er det kemiske symbol, og så har vi det kemiske navn, som er ilt eller oxygen. Heroppe der har vi det atomnummer, som er antal protoner i kernen, og så har vi hernede atommassen, som er antal protoner og neutroner, og så heroppe i det højre hjørne, der er der elektroners fordeling i skallerne. Yes. Yes. Og det sidste skal vi lige fortælle om den 7. hovedgruppe og den 8. hovedgruppe. Og den 7. hovedgruppe, de stoffer, som er de grundstoffer, som er i den 7. hovedgruppe, det er halogener, som er nogen, som reagerer med metaller og som kan danne salt. Og grundstofferne i den 8. hovedgruppe kaldes ædelgasser, og de har alle sammen 8 elektroner i den yderste skal, og det er dem, som alle de andre grundstoffer gerne vil ligne. Det er kongerne, dem herovre. Yes. Super. Var det ikke det?